Du skal gå. Som skuespiller er man jo vant til at sige nøjagtigt det, der står i manuskriptet, men i den kommende danske film Koldbøtte-fabrikken er skuespillerne mere eller mindre selv med til at opfinde replikkerne, og det har været en sjov og hård proces, der blandt andet har resulteret i fuldstændig tab af kontrol. Og her sidder I så i fuld kontrol igen. Velkommen til dig, Barbara Gasten og Ole Boysen, og velkommen. Jeg skal lige sige, I spiller henholdsvis patient og psykiater i filmen. Her sidder instruktøren, Morten B.H. Jeg synes, det er interessant at høre lidt om teknikken i det her. Du er instruktøren, og det er jo den her særlige improvisationsteknik. Det vil sige, I har jo et manuskript, men der er jo ikke skrevet noget dialog. Hvordan foregår sådan en optagelse, altså optagelse af en scene så? Jamen, jeg giver de kære skuespillere en situation og beder dem spille det ud fra den her impro-teknik, som jo er noget af et kontroltræ for os alle sammen. Altså, jeg ved heller ikke, hvor det bærer hen, men jeg har fået en masse gaver af især de to, som har rigtig mange scener sammen. Og det er jo det der improvisation kan. Altså, altså, hvis nu vi for eksempel tager et eksempel. Altså, ja. I ved setup'et, men I ved aldrig, hvilken drejning af jeres scene kan tage. Nej. Prøv at give et eksempel. Altså det vi lige så i starten med lægen, der falder ned af et bord, der begynder at køre. Scenen handler om, at lægen skal bede patienten Akasia om at tage sig sammen, hvis hun ligesom falder ordentligt til på den her afdeling. Og så sætter han sig op på et rullebord. Han er lidt hårdt medicineret, det har været en lang dag. Og så begynder rullebordet at køre, så falder jeg ned bagved. Og det er jo ikke, står jo ingen steder. Hvorefter, det ved ikke, om man kunne se det i klippet, hvorefter der er en lydmand, der prøver at gribe mig. Fordi det er jo improviseret. Der var ingen, der vidste det, så han troede, at jeg faldt. Ja. Det gjorde jeg så også, men så afbrød han faktisk optagelsen, jeg prøvede at redde mig. Og så nogle momenter er der mange af. Der er jo ikke nogen, der ved, hvad der sker. Altså, det må være meget sjovt også. Altså, det må kræve, at I tager det op nogle gange. Det kræver en enorm stor disciplin. Jeg vil sige, at Ole Boysen er en mester i at improvisere. Han har sådan en, altså, han er fantastisk til det. Jeg er slet ikke samme skole, som Ole er. Jeg er vant til at køre impro over et manuskript. Som jeg altid får at vide, du laver altid teksten om. Og så er der ligesom Morten, som har med nogle scener haft en meget klar vinkel, og med nogle scener ikke, kan jeg vist godt indrømme, ikke? Så det er ikke altid, vi får en situation. Nogle gange siger Morten bare det, der står i manuskriptet. Ja, her går hun så hen og tager en kop te. Og det så står man der, ikke? Du har jo mega meget erfaring, og alligevel har du fortalt, at det her har faktisk været noget af det sværeste i forhold til det der med at slippe kontrollen. Jamen, fordi jeg har overhovedet noget overblik over, hvad det er. Altså, jeg kunne heller ikke presse et svar ud af ham, om det var en komedie, eller en tragedie, eller en blanding. Han kunne ikke... Så det var den tredje sidste dag, sagde han, ej, det er en komedie, sagde han så. Nå, det ville være meget rart at vide, fordi jeg både græder og griner, og er jo ultra pjattet. Men altså, der er et andet klip, så kan man måske lige se, hvad det er. Jeg vil godt sige, vi har jo masser at klippe i her, og så fri leg har det altså heller ikke været. Det virker som om, jeg ikke aner, hvad jeg vil. Lad os prøve en gang hurtigt at få et eksempel på banen for, hvordan en scene kunne se ud. Vi skal ligesom... Jeg skal vende tilbage til de to børn, som skyder. Er de gået hjem til... Er de væk? Nej, hvis du vender det sådan her, ikke også? Hvor kommer blodet fra, Akasia? Er det der børnenes blod? Nej, jeg tror, det er... Jeg tror, det er en sommerfugl. Og det er en sommerfugl, og hernede er den sommerfuglens smukke ligesom aftegninger af... Altså, det er vingerne, ikke? Jeg forstår ikke det her. Hvor blev alt blodet og de der børn med riflerne af? Er de væk? De er væk. Ja, det var så bare et eksempel. Og jeg ved, at det har taget mange forskellige drejninger i forhold til... det var helt grotesk. Det er jo en rigtig Rorschach-test, som jeg ikke kendte noget til. Nej. Jeg vidste bare, at alting skulle ende positivt. Jeg må ikke sige noget negativt. Så står der en af hans assistenter bagved. Hver gang jeg siger noget negativt, siger han, du skal lade det på. Så laver jeg op. Det lyder som om, du har haft travlt med at skulle kontrollere dem og resten af holdet. Okay, jeg giver op for længe, så man kan slet ikke kontrollere dem, men det er heller ikke meningen med den her form. Altså, jeg har bare en idé i hovedet omkring scenen, så for eksempel det, vi lige så et klip fra, det handler om, at nu skal overlægen en gang for alle finde ud af, hvorvidt hun er gakkelak. Jeg siger så til Paprika, til at starte med svarer du helt dårligt, til at slutte med består du. Giv mig et bud. Og hvordan det kommer til at se ud, det kan vi altså først se i sensommeren, hvor den her film har premiere. Held eller god arbejdsløs, vil jeg sige, og held og lykke fremover med den her film. Rigtig god aften, Danmark.